Jeg har aldrig nogensinde følt sådan her før. Os to mod verden. Hej, Bitten! Skål for kærlighed. Også selvom den ikke altid er perfekt. Hvad mener du? Jeg er jo din kusine. Fuck! Far! Hvorfor har du ikke sagt noget? Jamen, John, jeg troede jo, du vidste det. Hun kalder jo Mastalone for mor. I'm also just a girl standing in front of a boy, asking him to love me. Alt for satan. John, vent. Jeg er gravid. Må man det? Der er en bombe i bilen. Skynd dig ud!